Hvordan hen? Den var der. Sådan der. Velkommen tilbage til min Skyfactory med episode 9, må det være. I dag så skal vi arbejde videre på det vores område hernede. Nu har vi jo fået noget strøm, sådan der, og en, det der udnyttet til at kunne lave cobblestone til gravel, gravel til sand og sand til dust. For så når vi har de tre ting, så kan vi køre dem gennem nogle autosive, så skal vi ikke sidde og lave vores egne materialer hele tiden. For eksempel hvis vi tager dust. Sådan der. Det var ikke der, det var sådan der. Jo, det var her. Nej, det var den her. Sådan der. Nej, det var sådan der. Der. Man kan få redstone fra dust af, det skal vi bruge. Og under glowstone, det er også meget rart at have, så vi bruger sådan nogle andre ting. Og under blaze powder og alle de her forskellige, det er meget godt at have. Og det samme med gravel. Der får vi diamanter, flint og coal. Sand, der kommer ikke så meget lige til at starte med. Det er... Der er noget ancient spores, vi bruger på et tidspunkt, men vi skal bruge surge quartz senere hen til vores ME-system, men det er ikke noget. Det der er vigtigt nu, at vi skal bare generere en masse materialer, som vi kan køre igennem en autosive. Og allerførst, det gør vi med hjælp af en sack mill og en pulverize, men inden vi gør det, så vil jeg gerne have, at det energi, der bliver lavet her, det ryger over i en kapacitor, sådan, så det ikke bliver væk. Så hvis vi lige gør... Hvordan er det der? Okay, nå, ja, det er ikke set før det der. No mind, en kapacitor. Så lad os starte med lige en. Der skal vi bruge en masse redstone, og der er en masse af de her basic capacitors. Så vi gør lige sådan der, sådan der. Og så gør vi sådan der. 1, 2, 3, 4. Så en redstone blok. Sådan der. Vi må lige noget jern, kan jeg se. Så tager vi den igen. Bum, sådan der. Og hvis vi lige... vi skal lige lave en wrench også. Så ser jeg, det er electrical steel og basic gear. Electrical steel har vi heroppe. Grunden til, at vi skal bruge en wrench, det er fordi, at den kan vi bruge til at dreje på ting og skille ting ad. For eksempel den aldersmelter, hvis vi prøver at break den med en økse eller en pickaxe, så går den stykker, og så forsvinder den. Så det er ikke så godt. Sådan er der nogle af ting, der har det. Lad os se, vi skal lige bruge nogle pinde, og så skal vi bruge sådan her. Og så gør vi sådan her. Dejligt. Fordi så kan jeg højreklik på den her, og holde shift ned, bup, så forsvinder den. Så prøver jeg den her på i stedet for. Og så skal se, så begynder jeg at producere, og så bliver den her, den står så 1000 er redstone flux på tick ind i den her. Og hvis vi lige gør sådan her, så får den strøm også. Vi skal så også bruge nogle conduits til at føre det her AF-tix videre. Og der kan vi bruge den, der hedder Energy Conduit. Og der skal vi bruge det her, de her. Kan vi gøre sådan her? Ja, for vi har redstone, vi har gold og vi har glowstone. Den kan håndtere lidt mere. Det er på det tidspunkt, så er det sgu lige meget. Så jeg ved, at vi laver bare de her. Iron og redstone. Fint nok. Lad os lave 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9. Sådan der. Bum. Så tør den. Så kan vi lave en sackmill til at starte med. Sådan der. Og der skal vi bruge en piston og en machine frame. Det vil sige, vi skal bruge sådan der. Bum. Herover tager vi den der, og... Så
sådan der, og så skal vi bruge en piston. Det er noget træ og noget sten. Sådan der, sådan der. Og igen, jeg holder shift ned, tryk på hjælptegnet, så autopopulerer det automatisk i andet. Og sådan der. Så skal vi bruge flint. Sådan der. Bum. Det sagmillen gør, den er den ligesom pulveriser under gravel og under sand og dust. Så hvis man selvfølgelig tager sand for eksempel. Nu skal vi ikke finde den her. Hvis vi kører den gennem sagmillen, så laver den så silicon. Det var så det, jeg ville gøre. Cobblestone. Sådan der. Hvis vi kører igennem dem, igennem sapmiddel, så får vi... Gravel, skriver så. Sådan her. Der var den. Hvis jeg kører cobblestone igennem sapmiddel, så får jeg sand, og jeg får en 10% for gravel. Og vi skal er mest interesseret i sand, for der kan vi få en frygtelig masse af andet. Redstone og andet. Sandet, hvis man kører igennem sagmiddel, så får man silicon, så vi skal lave en pulverizer. Det er sådan fedt her. Når man kører andet, sand igennem den, så bliver det lavet om til dust. Og det er det, vi skal bruge. Så vi laver også lige en pulverizer. Det kræver så... Der, sådan en af dem. Og så skal vi bruge noget koppergear. Der er ikke mere kopper. Nu skal vi op og hente noget. Så skal vi have noget tin også. Med det, vi skal bruge. Sådan der. Bum. Og så skal vi bruge en piston også. Har vi ikke flere træ eller hvad? Ja. Hvad venter vi lige med den? Så tager vi og laver den her basic machine. Hvad skal vi bruge? Tin gear. Sådan der. Har vi... vi skal bruge mere glas også, kan jeg se. Så må vi da... Kan vi ikke bruge... Den her fuld gang der. Så går vi herop. Vi lige noget sand igennem her. Det var så ikke nødvendigt alt sammen. Sådan her. Og jeg får lavet mit sorteringssystem nu. Sådan så der er... Jeg skal sådan set bare dumpe ting ned i den kiste her. Så skal vi se de her. Så forsvinder de stille og roligt. Og så ryger de over på deres respektive plads. Lige der, kan man se det. Nå, 3. Så er det bare en stack, og vi dækker ind i hvert fald. Sådan der. Det skulle jeg sige, at jeg bruger de her bimetal til strømkablerne. Nå, lad os se her. Den der. Sådan der. Lad os bare lave et par stykker. Vi skal nok bruge nogle flere senere hen. Så skal vi bruge... Har jeg nok glas? Det har jeg ikke. Fedt. Så går vi op igen. Vader frem og tilbage. Whee! Sådan der. Og... Så kan vi nå den. Og er der andre ting, vi skal have? Det tror jeg ikke. Ellers må vi bare gå op igen. Der er ikke andet at gøre. Jeg sidder fast der. Så prøver vi igen. Sådan der. Machine frame. Bum. Sådan, det lykkedes det. Sådan der. Sådan der. Pulverizer. Bum. Dejligt. Den sætter vi så her. Så burde de her være klar. Så kan jeg lave nogle strømkabler. Sådan der, og dem har vi her. Sådan der.
Den kan jeg så køre herfra. Sådan der. Så burde den strøm, yes, det bygger op, og den der burde også have strøm, det bygger også op, yes. Det vi så skal sørge for, det er, at der kommer cobblestone ind i den her. Har jeg en better battle pump, der har jeg ikke, det laver vi lige hurtigt. Og jeg mener, jeg har en liggende lige her, det har jeg der, bum. Så det vi gør, det er, at vi gør det lige her. Se, lad os sætte den her. Så skulle meget gerne begynde at komme cobblestone ind på den. Yes. Så kan man se, at jeg har trukket et ender IO-kabel hen over her. Så gør vi lige sådan her. Det gjorde vi så ikke. Jeg skal lige op der, og så siger vi, at den her, den skal extracte på grøn. Så om det her, kan ikke blive det extracted. Og hvor ryger det så hen? Og den ryger op til den der. Det er også fint nok. Det gør ikke noget, men der skal også noget herned. Så gør vi sådan her. Det skal man så ikke gøre det der. Sådan der. Okay. Sådan der, der var den. Den på der, og den på der, yes. Så siger vi, at input, den er herover. Der skal så pulles der, jeg skal, kan jeg ikke sætte til kun den ene, det kan jeg ikke. Sådan der. Og jeg har sat den her til grøn, så skal den, det skal nok ikke gøre. Så ser jeg. Så skal vi roe med de her kanaler her nemlig. Fordi jeg vil ikke have, at den propper alt muligt derind. Så siger vi, den her, den skal være cyan. Så siger jeg, at den skal inserte på cyan, så burde der meget gerne komme kobberstående. Yes, det gør der. Nej, der kommer sgu gravel. Hvorfor gør det det? Satte jeg ikke den op til jer? Extract cyan. Light gray, lad os tage den, yes. Så siger vi her. Light gray. Ja. Og der sker ikke noget, fordi... Den skulle meget gerne pulle det her ind. Hvorfor gør den ikke det? Der var så åbenbart gået en eller anden gedde der, så nu kommer det ind der. Yes, yes. Vi tør. Vi kan lige føre det den. Den skal også derind. Sådan der. Vi skal så extracte de her sand og gravel kommer ud. Så det vi gør, det er, at vi siger, at toppen her, det skal være extract. Det gør vi sådan her. Den disabler vi lige en gang, den der. Og jeg skal bare extracte på grøn, for så ryger det op til vores system derop. Prøv at se herop, der har jeg sat, prøv at se, der har jeg dust, sand og gravel. Og de har fået hver sin farve. Prøv at se, der er brun, der er blå, og der er rød. Men grøn, de sætter man den og skal extracte, så får de farver her. Det vi så skal ind i pulverizer nu, det er sand, det er den her. Det vil sige, André, at vi skal køre på den kanal, der er blå. Så går vi lige ned til vores tæller igen.
Sådan der. Så den her. Og måske lige gøre sådan her. Og sådan her. Sådan der. Og så siger vi insert på blå kanal. Så skulle der meget gerne. Skal jeg lige. Er det bagende det her? Det var det ikke. Så det er denne der bagende. Der kom den. Næh. Der var den. Sådan der. Og det vi så får ud her. Sådan der. Det skal så op på toppen. Den er der. Den skal bare strække det på grund. Så bliver det hårdt ud. Direkte tilbage der. Så nu har vi automatiseret andet. Cobblestone til sand og gravel. Og her der bliver sandet på vores sider til dust, så vi så kan køre igennem nogle autosivis, som vi laver i næste episode. Jeps, det var det for denne gang her. Kan den følge med den her? Det kan den ikke. Så godt, at vi skal opgradere den. Også næste gang, vi skal lave nogle double layer capacitors, octatic capacitors. Jeps, og den følger også med der, kan jeg se. Og den er fyldt helt op. Det er dejligt. Så, men vi skal nok lige opgradere den her, eller sætte en ekstra en op. Så vi har to støringdører, der genererer til der strøm der. Så lige nu så kan jeg ikke levere nok strøm til de her tre maskiner her. Så jeps, det bliver næste episode. Så jeg håber, I nyder den her episode her. Og husk at like, hvis I vil se mere. Så jeps, hej hej.